Du lytter til Radio Skive. I dag der er vi gået i gang igen med den gode historie, og jeg har bevæget mig en tur til Foliekoncept på Katkavej her i Skive. Jan og Kasper, I lige startet op. Hvordan kom ideen til at starte op? Jamen, det firma, vi var i, valgte at flytte, så der skulle ske noget nyt. Vi var ikke interesseret i at arbejde i Viborg, så kunne vi lige så godt blive i Skive. Og I vil gerne blive i samme branche igen? Ja, det er det, vi ved, hvordan man laver, og det er det, vi er uddannet indenfor. Og da I så skulle til at starte op, der skulle der også laves en masse benarbejde, kan jeg næsten regne ud. Ja, der er lidt forberedelser med noget bank og nogle andre ting, økonomi og hvordan det hele ser ud. Så. Og så i de her coronatider, så kan det måske være svært at få en bank med på sådan noget, eller? Ja, det tog lidt tid. Så vi har egentlig primært klaret det hele selv. Så vi har selvfølgelig en bank, der står bagved, men ikke med noget specielt. Vi skylder ikke nogen noget, så går det ikke, jamen så finder vi på noget andet. Og så skal vi så lige høre Foliekoncept her. Hvad laver I her? Jamen, vi laver jo primært bilreklamer og skilteløsninger, facader med og uden lys, og bilindpakninger er vi også super gode til. Så det er faktisk nærmest alt, hvad folk lige render og spørger på. Folk har spurgt efter ladcykler og cykelstel og køkkenlåger, og ja, vi kan hjælpe med det hele. Det er næsten ikke, der er næsten ikke det, der ikke kan lade sig gøre inden for folier. Ja, nu nævner du godt nok køkkenlåger. Det var da også en hurtig måde at få et nyt køkken på. Ja, og en billigere måde langt hen ad vejen i hvert fald. Og vi har jo over 250 farver at vælge imellem, så det er jo næsten lige meget, om folk gerne vil have et naturfarvet køkken, eller der skal være noget spræl i med nogle farver, så kan vi jo løse det. Nu er det jo ikke så lang tid siden, I startede op. Har I haft meget travlt? Ja. Ja. Det har været over alle forventning. Det er helt åndssvagt. Så tømmermester, der skulle have lavet alle biler om og nye og... Ja, i sidste uge var det til midnat hele ugen, så afleverede den sidste bil fredag 02.31, så det var en lang uge. Og vi skal lige understrege, at der er jo kun jer to. Ja. I har ikke planer om at skal have en ekstra ind foreløbig? Nej, vi har snakket lidt om flere gange, at vi gerne vil have noget grafiker, mest af alt fordi, at vi ikke er uddannede grafikere, så det vi egentlig kan præstere på en computer, det kan nogle gange være lidt mangelfuldt i forhold til, hvad vi gerne vil vise, og der har vi så snakket om, at det er lidt vores første prioritet, det er, at vi gerne vil have noget grafisk, der kan hjælpe os med at løse nogle opgaver, sådan, så vi ikke har for meget computertid og kan komme ud og montere og lave det, vi er gode til i stedet for. Her i starten her, hvad har folk kommet og skulle have lavet mest? Det er meget forskelligt. Yeah. Ja, men vi har faktisk en del biler ind. Yeah. Det er jo ligesom det, vi har som hvad siger, speciale. Det er jo, at vi er rigtig gode til det med bilerne. Vi har jo også alt det andet, og det er jo lidt der, vi også skal lægge vores fokus på, at vi har hele pakken fra logodesign og helt til bilerne er lavet og til facaden er lavet, så alle ved, hvad det er, at det drejer sig om. Men vi har lavet rigtig, rigtig mange biler. Vi begyndte at lave en del skilte også til flere rundt omkring. Haft en del lokale forbi og snakket om nogle nye løsninger til deres ting, så det er meget forskelligt. Nu er det jo nogle rigtig flotte lokaler, vi er i her. Hvordan faldt valget på Katkavej her? Det var et tilfælde. Vi sidder jo til leje her ved JH Montage, og det er egentlig fordi, at de egentlig har været kunde med os før, og vi kommer også med dem privat. Og så havde vi egentlig bare lige været herop forbi, vi var ude at køre, og så kunne vi lige se, at de var her, så kiggede vi lige ind, og så sagde de til os, at I skal da bare herop. Jamen, det kunne vi da egentlig godt. Vi kunne godt se mulighederne i lokalet her, så... Der er godt erhvervsliv herude. Ja. Det ligger jo lige omkring bilforhandler og har også Gantrup på den anden side, hvis de skal have noget lavet. Altså, det er ret nemt jo. Så nu skal vi bare have snakket med dem og fundet ud af, om der er nogen, der bruger os jo. Ja, så man kan støtte hinanden herude. Lige præcis. Og det er jo nemt for andre folk og nemt for os at komme rundt herude fra. Så det er jo egentlig ikke noget problem som sådan. Mm. Hvordan har I så med at ligge her i Skive? Vi har det dejligt. Ja. Det er jo her, vi har fundet ud af efter en årrække, det her, vi passer ind. Jeg er oprindeligt fra Viborg, men der skal jeg ikke være. Det er bedre heroppe. Så vi passer ind heroppe. I hvert fald, hvad vi selv synes. Vi har et godt netværk heroppe også, og snakker med rigtig mange, og har gjort det i lang tid. Så ja, det er ikke sådan en by, hvor alle snakker om alle og sådan noget. Så det er egentlig, det er hyggeligt at være her. Og ja, jeg har heller aldrig haft noget med Skive at gøre, før jeg egentlig fik arbejde heroppe. Men det virker egentlig rart at være her, så det er ikke fordi, at det... var nogen speciel, hvad skal man sige, en speciel svær beslutning, om vi skulle blive i Skive, eller vi skulle gøre noget andet. Så man kan høre, det er to unge mennesker, der er faldet rigtig godt til her i Skive. Ja. Det må man sige. Her til sidst, hvordan tror I, det ser ud for jer her om 5 år? Vi håber da, at folk vil tage godt imod os og støtte os og støtte det lokale, ligesom vi også gør. Vi har allerede nogle sponsoraftaler ude også, så vi ligesom viser, at vi også støtter op om det lokale og samfundet heroppe. Så altså, det håber vi jo også, at vi får igen den anden vej. Ja, så har vi jo allerede nogle ting i skeen nu, eller i gryden nu, der gør, at vi håber, at det hele fortsætter. Det er svært at sige, hvor man er om 5 år. Vi kan håbe på, at vi var et par folk mere,
og lokalerne de bliver lidt større nu her, så håber vi, at vi kan fylde det ordentligt ud jo. Så det håber vi da helt klart, at det er sådan den vej, det skal gå. Ja. Jeg vil sige tusind tak, fordi I må kigge forbi jer her på Folie Concept. Velbekomme.